En dit was de film In the Heat of the Night. En tevens, dames en heren, het einde van deze korte NCRV-uitzending. Als we afscheid van u gaan nemen, is dat trouwens niet voor lang, want straks vanmiddag om 3:30 zijn we weer terug op deze zender op Nederland 1. Voor nu wens ik u een goede nacht. tror jeg. 76 var det. Men også anerkendelse fra Liverpools tilhængere, The Cup for enden af banen. Og hermed slutter vi så fra Anfield Road. En underholdende, tempofyldt finale om det engelske fodboldmesterskab. Med Arsenal som en fortjent vinder med de 2 mål, som var tilstrækkelige til at give dem det første engelske fodboldmesterskab siden 1971, da Arsenal vandt The Double. Og der er mere sport klokken 16:15 basketball i verdensklasse, og det gælder kampen New York mod Chicago. Vi starter eftermiddagens program kl. 14:50 med tekst-tv. 15:05 kan de se et program om rammeforgylderen Carl Bitcher. 15:35 bringer vi Jørgen Vestergaards film i kortfilmkavalkaden, Evald og Ingeborg og alle de andre. Og så som sagt 16:15 basketball i verdensklasse. 16:55 OBS. Vi gentager Jesper Høms film Take It Easy kl. 17. 18:40 for døve børn og deres forældre. Se lige her. 18:50 før søndagen og kl. 19 fjernsyn for dig. Skattekortet. Efter TV-avisen bringer vi en episode i den engelske komedieserie Mig og min pige. 2020 den blandede familieunderholdning for resten med blandt andet krimien Dempsey og McBee's 21:55. Og fra 22:45 til 23:35 kan de se sidste del af den vesttyske serie Ubåden. Vendsyssel er landet Norden for lov og ret, som man siger. Med de mange brede sandstrande både mod øst og mod vest, og med de betagende skov, mose og hedestrækninger, er Vendsyssel danskernes foretrukne rejsemål i eget land. Et af vestkystens mest imponerende udsigtspunkter er Rubjerg Knude, lige syd for Lønstrup. Her byggede man i år 1900 et fyrtårn, men allerede i 1967 måtte fyret tages ud af drift, da den evige sandflugt gjorde, at fyrtårnet ikke længere var synligt for de søfarende. De hvide sandklitter var i bogstaveligste forstand vokset fyrtårnet over hovedet. I fyret har man nu indrettet Nordeuropas eneste sandflugtsmuseum. På radioens program 3 er der natredaktion, bestyret af Claus Bertelsen. Og her i fjernsynet har vi sluttet for i aften. Vi siger godnat og tak for nu.